Her har vi Peder Severin Krøyer. Han blev født i Norge den 23. juni i 1851 og døde i Skagen den 21. november 1909. Han var dansk maler og en af de danske skagensmalere. Han var 13 år, da han startede på Kunstakademiet i København, og hans værker er blandt de dyreste danske malerier på auktion. Adskillige har opnået priser på over 1 million kroner, og han var inspireret af impressionismen, som gik fra 1875 til 1900-tallet. Her har vi de 3 spadserende damer, som han malede i 1909. Det var et af de sidste malerier, han malede, inden han døde. De 3 spadserende damer går ved stranden ved vandkanten. Maleriet er et friluftmaleri og er malet med oliefarve. Den teknik, han har brugt, var moderne for den tid, hvor maleriet blev lavet på. Skagensmalerne tog til Skagen, fordi lyset var anderledes på Skagen. Solen blev reflekteret ned i sandet, og det har haft en indvirkning på lyset. Skagensmalerne var også fascineret af de bløde skygger, der var på Skagen. Her har vi forgrunden, som er stranden og en smule af vandet. Her har vi mellemgrunden, som er damerne og resten af vandet. Her har vi baggrunden, som er himlen, skibet og solen. Billedet er taget i normalt perspektiv. På maleriet er der en vandret linje ved himlen, som vist på billedet. Der er 2 parallelle linjer, som vist på billedet. Ved at der er linjer på billedet, lægger man tydeligere mærke til kvinderne. Farver og symboler. Selvom der er brugt kolde farver, virker maleriet varmt. Den hvide farve symboliserer jomfruelighed, renlighed, god og frisk. Den blå farve symboliserer loyalitet, visdom og tillid. Den grønne symboliserer frugtbarhed, ungdom og livskvalitet. Den grå farve symboliserer sikkerhed, modenhed og værdighed. Solen på maleriet opfattes som frugtbarhedsgivende. Og skibet, som man kan se langt ud på maleriet, forbinder himmel og hav. Lyset bliver brugt på den måde, at der er skygger i deres ansigter. Solen spejler sig i vandet, og der kommer lys ind fra højre side på maleriet. Billedet udtrykker tryghed, rolighed, romantik, og så giver billedet varme. På førbilledet har vi 3 damer, som er i gang med at sige farvel til deres forældre. Farvel! Vi ses! Hej! På nu-billedet går de 3 spadserende damer langs med vandet. De 3 spadserende damer har mødt 2 mænd, som de fjoller lidt med. Ej, stop med at sprøjte med vand, det er sjovt. Kan de ikke lide hinanden, eller hvordan? Jo. God sommerferie!